Birgit fortalte, at Christian lige har haft fødselsdag. Ja, søn Christian. Jo. Christian, han har fejret sin fødselsdag hos Kai. Ja, nå, er det hans kammerat, eller? Ja. Christian, han leger et værelse hos Kai. Ja, det er da mærkeligt. Med alle de tomme huse, der er her i byen. Michael, drik din kaffe, så lader vi dig blive det. Nej, hvorfor dog det? I får det til at lyde, som om han er homoseksuel. Hvad er han det? Er der mere, Carol?